Jeg finder det mørkegrå tøj, jeg plejer at købe i. Duften af mat, det er det rette sæt at lyve i. Når jeg procederer, er det ligesom om jeg er i krig. Jeg hører gennem lyden af de løgne, som jeg godt kan lide. Jeg går rundt og ligner mig selv, men intet er det samme. Mit hjerte, det er sorte aske, der er ingen varme. Stolen står, hvor min plejer bordet har ingen skarpe. Ikke nogen spor på mit kontor er, at jeg er en fremmed. For bare en time siden, der fik jeg at vide, at jeg har fået min bestilling. Så nu er jeg advokat, og nu er jeg så kold, at jeg kan se klienterne som svin, som jeg skal slagte, før jeg åbner for en flaske vin. Og jeg har lært det nu, så villighed forsvandt. Jeg har så mange penge, der er ikke plads til dem på én konto. Du skylder mig, så sørg for at betale pronto. Ellers sender jeg en kasse uden en 10 eller stille, så jeg kan høre skrigene. Eneste minut, som jeg har brugt dem, har jeg talt sammen. Så ganger jeg med 2,5, og det inviterer dem alle sammen. Latterlige ting, men jeg pisser sgu på hulerammen. Skriver ekstra timer på, og det inviterer dem alle sammen. Finder empatien frem, men den er fucking svær at finde. Det vil gøre mindre rundt, hvis ikke jeg skulle hjælpe hende. Det virker 2 minutter før jeg må give op igen. Jeg burde være rar, men fandme ikke ved en klient. Du sidder og tuder over, hendes mand er gået fra hende. Tror da fanden han er gået, når hun tuder sådan. Hvis man er lækker, kunne jeg sagt, så hvad der er sket. Jeg kunne have siddet her og hånd og sagt ting, som jeg ikke havde ment at lave et glansbillede. Jeg vil ikke spore hende. Og jeg forstår godt, at jeg gik sådan på en grim kvinde. Så jeg tænker på de gange, jeg har rødputtet kvinderne her stille nu, så jeg kan høre minderne.